Der ligger Supreme Hunteren her. Den ligger på en hvedemark. Det er en nysået mark med jord under. Og selvom vi har lavet en god camo på den, så er det klart, det der, det ser gæstene med det samme, og for øvrigt også de fleste andre fugle. Man er nødt til at gøre noget ved den, og det er derfor, vi som regel foreslår sidste november og december og januar måned deromkring, der iklæder man sig snowcover, svanehals og bruger svaner, og så i stedet for at prøve at kamuflere sig, så gør man synlig. Det er noget, folk har kendt til i rigtig mange år. Og det er en meget effektiv måde at jage gæst på. Men der er også en sæson, hvor det er meget svært. Man kan ikke bruge svaner endnu. Man kan ikke kamuflere sig overhovedet. Der ligger ikke noget på marken, man kan benytte. Det er et evigt tilbagevendende problem for de fleste gåsejæger. Og der er blevet talt om det i årevis. Hvad gør man? Hvad kan I gøre? Hvad foreslår I på en vintervede mark, hvor det bare lige står lidt spier på? Jamen, hvad gør man? Jamen, vi har prøvet meget. Man kan grave skjulet ned, sådan en spadestik ned. Hvis man må det, ikke på en nysået mark, men for eksempel på en stubmark osv., der kan man, og hvis man kan køre jorden væk, så kan man grave sig ned i niveau, hvor det kun er hætten, der stikker over, mudrer den til. Der er mange måder at gøre det på, men nu vil jeg vise en ny teknik, som vi vil bruge her, og det er jeg sikker på, at I vil synes, det er en god idé. Nu skal I bare se, sådan ser skjulet ud, når man køber den, og man får den hjem. Det går ikke på sådan en mark. Det går slet ikke på en græsmark. Man har ikke noget skjulelse i. Hvad gør man? Det vil jeg vise nu her om lidt. Jeg tager det fase for fase. Læg mærke til, hvordan den ser ud nu. Så der ligger Supreme Hunteren nu, hvor jeg har behandlet den. Jeg er ikke helt færdig med det, fordi jeg vil gerne vise jer, hvad det er, jeg gør. På højre side af den, altså den side i billedet til højre, der har jeg grundmalet skjulet med vores spraymaling, der hedder Mud Brown. Den har jeg malet, og jeg har brugt cirka en halv dåse. Det vil sige, man bruger en hel dåse til hele skjulet, for at få den konverteret om til noget, der ligner jordfarve, altså mudderfarve. Og det er, hvis man vil have den bestandig den farve. På den anden side af skjulet, der har jeg gjort det, at jeg har mudret den til. Men jeg bruger en speciel lim, som jeg har købt i Biltema. Så nu laver jeg reklame for Biltemas lim. Men det er en billig lim, man kan få i Biltema på sprøjte. Og den sprøjter jeg til, og imens den er fugtig, så mudrer den til. Bare med hånden mudrer den ind med tør jord, så det binder fast. Og det er sådan bare til, ja, husbehov. Det behøver ikke at være fuldstændig dækkende. Så sætter det sig fast i limen, og på den måde får man den mudret til, hvor det sidder fast, hvor det bliver siddende. Og så er det, man spørger, jamen, duer det der med låget? Op på låget på højre side, der har jeg grundmalet den, der vil malingen blive siddende. På den anden side, der har jeg mudret den til. I kan se op på meshen på nettet der. Der kan I se, at jeg har tydeligvis gjort det, at jeg har færdigbehandlet skjulet nu. Nu skal lige se en gang her. Der har jeg færdigbehandlet skjulet nu. Venstre side, der er den mudret til. Læg lige mærke til, hvordan det ser ud nu i forhold til før. Det er jo meget, meget bedre. Den blænder meget bedre ind i omgivelserne. Jeg har brugt den samme vegetation, der er på marken, til at smide henover. Og det har jeg blandet med det der, den lim mudrede masse, jeg har klistret ind på skærmen. Og på højre side, der har jeg bare sprøjtet limen ovenpå grundmalingen. Og så har jeg smidt og trykket blødt de her strå ovenpå, de her spire. Og sidder de så fast, når man bruger låget? Jamen det kan vi lige prøve at se en gang nu her. Nu er vi på jagt, så prøver vi at se, hvad der sker. Værsgo. Det holder det der. Det er simpelthen limet fast til. Det sidder fast. Og man kan altid sådan riste af, hvis man vil. Men ellers kan det sagtens, skjulet kan sagtens pakke sammen. Så det man gør, det er, at man så færdigbehandler den. Enten man vælger at male den grundfarve, eller man simpelthen bare siger, at jeg sprøjter malingen eller limen direkte oven på skjulet inden grundfarven. Man kan gøre begge dele. Hvis man synes, den er lidt for hissig i kamuflagen, så kan man dæmme den. De hvideste, de lyseste streger, kan man dæmme lidt med den her mud brown. Og så stadigvæk have et vist mønster i den. Dæmper den lidt i forhold til grundfarven på marken. Så brug den jord, der er på marken. Lim den til. Smid jorden op på. Gnid den oven på limen, så den ligesom sidder fast. Det her, det vil blive siddende fast på. Man kan skrave det af. Det er nærmest ligesom, føles ligesom sandpapir. Det er fuldstændig mat. Det skinner slet ikke. Sådan her kommer hele skjulet til at se ud i forhold til resten af marken. Så kan I selv bedømme. Og hernede, der er den behandlet med mudder.
på den ene side og grundmalingen på den anden side. Og det skal så færdigbehandles med lim ovenpå og så nogle spire ovenpå. Og det her, det er hvad jeg har brugt til det. Mud brown maling for vores egen webshop og så Biltemas billige sprøjtelim. Som en opfølgning for det, vi snakkede om i går med hensyn til at gøre noget ved sit skjul. Ændre kamuflagen, som fra fabrikken af jo ser ganske fin ud, som den er her. Men man kan godt gøre det meget bedre. Med de her limsprøjtjover her fra Biltema, der kan man lægge en belægning på den med det her klistrede stads. Og så kan man for eksempel tage et muldvarpeskud fra samme mark, altså der hvor man skal ligge dagen efter. Der kan man godt gå ud og forberede sit skjul dagen før, sprøjte det her på, og så tage et muldvarpeskud. Læg den, hvor der er et muldvarpeskud, eller to eller tre af dem, eller et sted, hvor der er noget jord fra samme mark. Og så sprøjte det her på, tage en sektion af gangen, og så lægge mudder på, og ligesom trykke det lidt ned i. Og det har jeg gjort på den ene side, kan I se, hele vejen igennem her. Sådan så det her jord her, det giver selve skjulet en grundfarve af den samme jord, der findes på marken. Derovre der har jeg brugt den her, der hedder Mud Brown Spraymane for vores hjemmeside. Det kan være en fordel til nogen ting. Nu skal vi prøve, om jeg på det her jord kan få noget af det her halm til at sidde fast. Eller om det kun duer derovre. Det prøver vi nu her. Ja, det blæser lidt i dag. Jeg tager lidt af det her tørre halm her fra omkring marken her. Og så sprøjter jeg det på. Den her lim her. Sådan her. Så lægger jeg det her op ovenpå, presser det ind i her. Prøv lige at lade det her tørre en gang. Så prøver vi det samme herover. Vi får det samme herover. Det er så det tørre, jeg tager. Det er jo meget bedre det her. Hvis det der det sidder fast på, så er det meget bedre end at flette det ind i, hvor noget af det kan ryge af under brug. Og man skal have de her store, store bunker liggende ved siden af. De der 4-5, eller hvor mange man nu er ude, store, store bunker med halm, der ligger omkring. Det er meget bedre at gøre de der nummer, uden at have bunker omkring, hvis man kan få det til at sidde fast. Så man ikke skal bruge noget hele tiden og mere for depoterne, der ligger rundt omkring. Vi kigger lige på det. Så nu er låget færdig, pyntet med det her materiale fra marken af. Sådan ser det ud. Og imens det tørrer, for det er jo den, vi skal teste mest ved at klappe den op og ned, ligesom vi er på jagt, så pyntede jeg lige resten af skjulet. Sådan ser det færdige resultat ud. Der har jeg fuldstændig halmet den ind nu her. Der ligger ingen bunker ved siden af skjulet. Det er kun det halm, som jeg har limet fast til skjulet, som sidder der nu. Der er to små kighuller. Husk den ene side af skjulet, den mørkmalede jeg med mud brown. Det er herfra, den til højre, der hvor man kan se vinduet. Begge sider, der er åben i vinduet. Man kan kigge ud igennem halmen. Den til venstre, der har jeg mudret den til. Først lim på, og bagefter kommer jeg mudder på. Det er absolut det bedste på en stubmark. Så kan I selv bedømme, hvad det er. Det her, det giver nogle rigtig, rigtig gode muligheder for at skjule sig uden en masse halm. Man kan gøre det dagen før også på samme mark. Brug den samme halm, der ligger der. Brug den lim fra Biltema,
lim den godt til, læg det her ovenpå, pres det ned i limen og lad det sidde og lige tørre lidt. Jeg har prøvet det i regnvejr, det holder i regnvejr, det er langt det meste af det sidder fast dagen efter. Så det er en rigtig god måde at gøre det på. I kan se vinduerne heroppe. Man kan sagtens kigge ud, også den i mudder. Den der er mudder til, kan man sagtens kigge ud igennem. Nu prøver jeg lige at gå hen en gang, og så prøver jeg lige at løfte låget nogle gange. Og banke den frem og tilbage for at se, hvordan det ser ud. Nu er det ikke engang for lov at tørre ret længe. Det er faktisk ikke mere end, jamen jeg har været i 10 minutter om det her kvarter, max. Nu prøver jeg lige at banke låget op nogle gange, så ser vi lige, hvad der sker. Forestiller vi din jagtsituation nu, og så er man oppe at skyde. Bang, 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 bang. Ned igen, ned med låget igen. Op med det igen, ned med det igen. Op med den igen, ned med den igen. Op, ned, op, ned, op, ned. Lad os se, hvad der sker. Det her, det sidder fast. Der har jeg åbenbart ikke fået den limet ordentligt. Man skal lige sørge for, at der kommer lim over det hele. Det holder fint de andre steder. Jeg har åbenbart lige ramt forkert dernede. Selv på mudderet, der holder limen. Det er altså måden at skjule på en stubmark. Læg selv mærke til det, hvordan det ser ud. Så kan I selv bedømme. Så har jeg skjult Supreme Hunter'en med halm. Og det er mest af det, det er limet på. Det var det, jeg gjorde her den anden dag, og låget kan flappe op og ned. I kan stadig se det der med mudder på den ene side, og maling på den anden. Nu har jeg bare lagt den på en stubmark med halm omkring. Så den er relativt godt integreret nu i marken. Det er sådan, vi plejer at gøre det. Nu har jeg den bare sådan set færdig hjemmefra, eller dagen før, ved at man har limet det på. Det ser lidt mere naturligt ud, at det er limet på, frem for det er flettet på. Og når man fletter det på, så kan man ligesom se, at det er lagt på i klumper. Det her, det ligger jo ligesom det gør ude på marken her. Så ligger det på låget sådan der, at det er limet på simpelthen. Så det er en rigtig god idé det der. Nu skal I bare se, hvad så gør vi den bagefter. Så vil jeg introducere de nye windsocks, vi har fået til kortnæbbet gæs. Og så vil jeg pakke skjulet ind i dem. Så skal jeg bare se løjer. Det er det, man kan bruge windsocks til som supplement for at forøge sin formation, men også pakke skjulet ind i det, så skjulet bliver endnu mere diffust ude på marken. Så vil jeg gerne introducere vores nye lokkefugl, kortnæbbet windsock, 12 stykker i en kasse, 32 farver print, fotograferet direkte fra en kortnæbbet ryg med 3D, fuldt flokket hoved. Der er 10 spisende og 2 looker active. Og jeg har faktisk gjort det, at jeg har pakket Supreme Hunter'en ind i lokkefuglene. For det er netop det, man bruger kortnæbbet windsocks til. Ligesåvel som man gør det med bramgæs. Det har vist sig, at der er efterspørgsel efter, og mange folk de gør formationen til især kortnæbbet gæs og bramgæs. Og derfor har vi i DKA valgt at lave windsocks, fordi det er lette lokfugle, de er billige i produktion. Man kan derved hurtigt få mange med ud på marken og have råd til flere. Og på den måde bygge sin formation op. Samtidig egner de sig utrolig godt til at pakke skjulet ind i. Og der står faktisk en Supreme Hunter her imellem lokfuglene. Den er pakket ind i halmen her på marken. Og så bagefter flankeret af lokfugle. Og det er netop det, man også skal bruge dem til. De giver bevægelse til formationen. De bevæger sig i den mindste vind. Så det ser ud som om gæsten, de valter omkring. Det er det, man også skal bruge dem til. Så alt i alt er det rigtig, rigtig fornuftigt. Så sådan ser det ud fra alle vinkler.